en af de mange danskere, der føler sig overvægtige. Har du prøvet alt for at tabe dig? Har det med. Så prøv den nye, super smarte, slim fit, super duper, power deluxe, ultra power fat remover. Ava. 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 Her ser I vores forsøgsperson. Fed og ulækker, ikke sandt? Men ikke lang tid endnu. Han vil nu hjælpe os med at vise, hvordan man bruger dette apparat. Man placerer blot hovedtelefonerne på hans hoved. Lavet i et tidløst design i de rigtige farver. Derefter tager man stikket op ind med den du. Og en til. Du tager derefter styrestangen og ved hjælp af den nyeste form for mikrobølgeovnsteknologi mikrobølger du simpelthen fedtet af ham. Ej, hvor det går. Ava. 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 Giv os penge. Nu!